Hej med jer, og velkommen tilbage til min kanal. Og velkommen til den her video. Jeg ved aldrig, hvordan jeg skal starte min video, fordi der går ret lang tid imellem dem. Så det bliver altid sådan lidt urutineret. I dag er en rigtig, rigtig stor dag. Min kære storesøster har launch på hendes virksomhed i dag. Og hun lancerer et tøjbrand, der hedder Native Jones. Jeg skal nok lige linke til hendes Instagram og hjemmeside ned i beskrivelsen. Og det er bare en rigtig, rigtig stor dag. Det her, det er noget, hun har ønsket sig i... Altså ikke ønsket sig i gave, men ønsket, at det skulle ske i al den tid, jeg har kendt hende. Og det er hele mit liv. Så det er en rigtig, rigtig stor dag. Vi skal ind til Andersen Hotel, tror jeg det hedder. Hvor hendes launch er lidt senere i aften. Nu er klokken lidt over 12, og vi skal derind lige at gøre klar, selvfølgelig. Det her er ikke det tøj, jeg skal have på. Jeg skal have noget andet på, når jeg kommer derind. Men ja, det er bare sådan lige for at have noget på, der er behageligt, og jeg kan bevæge mig i, mens vi stiller op. Og så er jeg gang med at pakke alt kameraudstyr og hvad jeg ellers skal have med. Men mine forældre kommer hen mig lige om et øjeblik. Jeg tænkte bare, at jeg lige vil sige hej og sådan... Velkommen til videoen, så jeg ikke skulle stå og gøre det senere. Ellers så jeg glemmer det, hvad jeg gør med. Så hej og velkommen til den her video. Jeg gider much. Jeg gør lige de sidste ting klar her, og så skal vi egentlig se afsted, fordi vi har faktisk en lille smule travlt. Så vi ses bare på et eller andet tidspunkt. Og vi er i gang med at slæbe, eller ikke slæbe, men bære tingene ind fra bilerne. Og så skal vi egentlig bare i gang med at stille op og gøre klar. Det er spændende. Der er mega flot herinde. Så er vi ved at være klar, og jeg har fået tøj på. En Native Jones t-shirt, of course. Og folk er stille og roligt begyndt at komme. Det starter om 40 minutters tid. Men maden og så videre er ved at komme. Så det er spændende at drikke bare. Jeg kan lige prøve at vise jer maden engang. For meget noget, der har været i gang i, siden jeg gik i SFO, tror jeg, eller sådan noget. Men først rigtig blevet sådan en drøm og en ting, jeg har arbejdet for de sidste halvandet år. Så nu tænker jeg egentlig, at vi kan starte med at se det første outfit. Alle outfits er 100% økologisk bomuld. Det er sådan, at jeg har ladet mig inspirere af månefaser. Og fuldmånefaser specielt, og fuldmånen den er cirka en gang om måneden. Og derfor så udkommer der et stykke tøj eller en beklædningsgenstand hver måned. Jeg er inspireret af sådan håb og positivitet. Og så er hele linjen også inkorporeret med krystaller. Og det jeg har valgt at gøre er, at for at kunne få det her håb og de her fede ting, der er ved fuldmånen ind, så har jeg syet krystaller ind i alt tøjet.
Det var egentlig det, jeg havde at sige. Tusind tak, fordi I kom. Og det er en lille ting. Eventet, og det er gået så godt over al forventning. Ikke mor? Jo, det er simpelthen gået så godt. Ej, hvor jeg skinner i hovedet. Det var da utroligt. Så vi er alle sammen meget trætte nu, men det er det hele værd. Vi har simpelthen det gået så godt. Fedeste dag i verden. Det har det. Og nu skal vi have noget Chinese. Vi har lige været inde og få en drink på, kan du se det her? På Absalon Bar. Og nu skal vi have noget mad, fordi at vi er sultne. Vi har ikke spist noget i mange timer. Nej. Vi har fået mad fra Met. Ja, ja, det er rigtigt. Vi har fået lidt finger foods fra Met. Mega lækkert. M-E-T. Copenhagen. Som var rigtig lækkert. Men altså, det var vegansk, ikke også? Jo. Udover dem, der var givet os på. Jo. Så det var rigtig lækkert. Nu skal vi have noget kinesisk. Ja. Så det bliver dejligt at få noget mad, og så slappe af, og så ligesom runde dagen af. Succesen. Ikke mor? Jo. Jeg glæder mig allerede til mor, hun er lige med her. Og jeg har lige fået en mojito. Mojito. Jeg har fået en espresso martini. Jeg kan ikke tage mig selv seriøst, når jeg skal sige espresso martini. Måske jeg bare skulle sige espresso. Espresso martini. Espresso martini. Nå, men jeg vil bare lige opdatere og sige, at det er gået rigtig godt. Og vi er rigtig stolte. Meget. Af vores kolde. Ja. Og Steph har fået en... Steph har... Det kan man ikke sige. Jeg har kørt sådan her. En lille pose. Hun har også fået en gave. Ja. Simon har købt en taske til mig fra Native Jones. Ja. Den kan jeg lige vise senere, hvis det er. Og t-shirten også. Den her på, men det kan man ikke lige se lige nu. Så det viser jeg senere. Nu vil vi gå ind og få noget mad. Og så... Så tager jeg bare. Ikke? Jo. Super. Så skal I vinke til igen, og jeg er mega træt. Jeg har lige fået fjernet alt min makeup og er bare så klar til at komme i seng. Klokken er, hvis den altså gider at virke, 4. Okay, det kan jeg ikke se. Den er 4 minutter over 12. Og jeg tror bare, jeg skal sove til klokken 4 i morgen eftermiddag. men det er gået så godt. Og jeg er bare så stolt af min søster over at have startet det her for hende selv. Hun har drømt om det her siden... Så længe jeg kan huske, hun har altid sagt, at hun gerne ville være designer, når hun blev stor. Og det kan man vist roligt sige lykkedes rigtig godt for hende. Igen, jeg linker lige til hendes hjemmeside og hendes Instagram nede i beskrivelsen, hvis I har lyst til at gå ind og kigge. Det håber jeg helst til at gå ind og følge hende. Være med på den her mega spændende rejse med virksomheden. Så nu vil jeg... slutte den her video af og sige tusind tak, fordi at du så med. Og jeg håber, du synes, det var hyggeligt. Og så ses vi bare i min næste video. Ha' det godt. Hej.